Yes. God fredag aften. God weekend. En flot dag derude. Jeg kom ud på en meget kort tur. Jeg må prøve at komme lidt mere ud. Prøve at komme ned til Furesøen og så. Jeg har jo tabt på 30 kilo, så er det lidt nemmere. Selvom jeg har taget 5-6 kilo på. Jeg er jo stadig, jeg var på 132 kilo eller sådan noget. 133, jeg er kun på 101 nu. Et to stykker og sådan noget, men jeg går i gang med min diæt nu, så må jeg gå og sulte det næste par år. Så om jeg har en lille rest popcorn tilbage, det vil jeg lave nu, inden jeg begynder at gå og sulte mig ned til 80 kilo. Så jeg bliver tynd og slank, der ligesom de der små tynde friværdimillionærer på de der dyre carbon racercykler. Dem som har på alle deres millioner der på deres parcelhus. Der er også nogle små, tynde mænd, overlæger, ingeniører og sådan noget. De lever af salat og gulerødder og sådan noget, kører rundt på deres carbon racercykel. Nu vil jeg skal prøve en gryde, der er sådan en lille rest her. Det er sådan nogle, der bor op med mig her, hvor jeg bor. Det er det, der kalder Furesøkvarteret, hvor der bor sådan nogle små, tynde mennesker. Der har høje, lange uddannelser. Jeg rundt og står carbon racer cykler til 75.000 kroner og sådan noget. Det er bare sådan noget, de kører for sjov skyld. Så de har dem, der har nogle af de der Audi A6 som er sæde, så sådan nogle de biler, jeg læser om nu. Dem køber de jo altså for nye. Dem køber de jo for nye til 1 million kroner stykker, så det er jo småpenge. Det betyder ikke noget, det er jo småpenge, det er bare 1 million, jo. Så de stiger deres hus, stiger deres hus. Jo, på 2 år, så er deres hus stadig 1 million igen. Jo. Så kan de jo så skifte bilen ud og købe en anden en. Jeg ved, der er sådan en lille rest popcorn tilbage her. Åh, nu taber jeg ned i olien. For at komme af for meget olie, så er det næsten ikke nogen popcorn. Jeg kan jo lige og vi skal have en ski. Der er ikke så mange popcorn. Så vi skal nok lige have en teske og have lidt olie væk fra. Nå, det er jo kun fint nok, så kan de jo købe de der Audi og også noget til 1 million stykker. Så kan sådan nogle som mig førtidspensionist, vi kan købe dem for 30.000 kroner 15 år efter. Lad os prøve noget af det der. Jeg tænkte mig at lave noget video om den der Audi A6. Der har der 11 videoer, de en computer crasher og sådan. Hvis jeg prøver at tage noget olien fra. Uden at få popcornene med. Jeg skal poppe det, som det er der. Nogle mærkelige popcorn. Så er der meget olie. Prøv, lad os prøve at fyre op for det. Se hvad der sker. Skal jeg i hvert fald have en låg på. Det vil i hvert fald være en rigtig god del. Så forkert busse tænder igen. Det er sådan man brænder sin lejlighed af. Det gør man når man bliver gammel. Så lige man tænder forkert plus. Og glemmer at slukke på sin bluse. Så jeg skal faktisk have sådan en røglarm burde man faktisk have over det hele sin lejlighed. Det er åndssvagt, man ikke har gjort det. Der skal røglarmer i alle rum. Man kan få sådan en 200-300 kroner stykke. Det har jo været i ens liv, jo. Så lad os putte låg på. Jeg tror, at nogle af de nye moderne komfur, de slukker af sig selv. Sådan nogle lille smarte komfurer med sådan noget gammel billig noget, de putter her. Det gør de ikke sådan noget her. Og man kan tro, at man kan få komfur. Hvis du tænder en kogeplade, så registrerer den, om der står ikke nogen gryde på. Så du tænder den her kogeplade her, og der ikke er nogen gryde på, så registrerer den, at der ikke er noget på pladen der. Så slukker den der, den bare står der. Du siger, hvis du simpelthen
kommer til at lægge et viskestykke eller en håndklæde og sådan noget der, så brænder, ja, så brænder man sin lejlighed ned måske. Så med det mere dem, der ryger og sådan noget. Folk, der ligger og ryger der. De ligger og ryger. Jeg har askebær på siden af sengen her. Så ligger de og ser fjernsyn og sådan noget, så har de smøgen liggende der, så ligger de og hygger sig der. Og har smøgen liggende der. Så putter de lige smøgen der, så kigger de ikke rigtig efter, så falder sådan smøgen på gulvet. Og de ligger smøgen der på kanten. Så brænder den jo, sådan ligger der, så får smøgen jo overbalance, når asken, de falder sådan lidt i søvn, fordi de får for meget drik, jo. Så brænder jeg sgu da i lige gulvtæppet og sådan noget. Sker hver dag i mange år hele verden, jo. Så det er jo så ikke kun dem, der, det er jo ikke kun dem, der, det er også naboer og hele ejendommen og bygninger og sådan. Så faktisk, alle mennesker, der ryger indenfor, burde faktisk have en røgalarm. Alle mennesker, der ryger cigaretter i deres lejlighed, burde faktisk have en røgalarm. Fordi de render rundt der med de der med gløder og sådan. Jeg vil lige uploade de der 11 videoer med Audi A6, det er så på Wikipedia, så vil jeg optage noget på dansk for et eller andet om Audi A6. Jeg skal jo have et kørekort, men derfor kan jeg jo godt, få lov til at læse på pop og popcornet. Jeg kan godt læse om bilen, så Audi A4. Vi har sådan et nyt papir, for vi skal lige lave med en generation og sådan noget. Men jeg behøver altså ikke at forske i Audi A6 så meget der, fordi for det første, jeg har ikke nogen penge, jeg har ikke noget kørekort. Og det er også en dyr bil. Jeg skal have sådan en Audi A6, under 10 år gammel, altså fra efterår 2010, så koster det nok mange flere 100.000 kroner. Og jeg skal faktisk skrue ned her. Så mange popcorn, men lidt er jo bedre end ingenting. Lidt er bedre end ingenting. Jeg fik hentet 3 cola. 3 osteboller. Så man drikker jo nærmest 3 cola hver dag. Godt smide en mere ind, bare for sjov skyld. Så nu er popcornet færdigt. Det er hvad jeg drikker på 2 dage eller sådan. 2, 4, 6, 8, 10, 10, 12 liter der. Nu skal jeg dem op her. Så en lille hyggeportion. Så det er faktisk bare pænt pludselig at lave meget, så meget mere end det der. Så det skulle bare være en lille smule mere, så der var en skål. Så nej, det er sådan set meget passende, bare skulle en lille smule mere. Så er det jo passende nok til at lave sådan en skål. Det skulle bare være en lille smule mere. Jeg begynder at spise det her. Men jeg kan lige starte med at uploade den her. Klokken er 10:08, så. Men er der så snart, jeg er snart midten igennem maj måned, så. Jeg beklager, at min YouTube-kanal er så kedelig og sådan noget, men det er fordi, jeg er ramt af det der gæld og sådan noget.
Jeg stopper ikke med at afdrage. Jeg er ikke villig til bare at stoppe med at afdrage og bumme lum på det hele. Det er bare at drikke en masse bajer og sådan. Men det kan godt være, at jeg skulle smide, godt være i dag bare skulle drikke mig fuld, og så smide, kunne stille alle mine ting ned i skralderummet, lige bortset fra dampmaskiner og sådan noget. Og min tegneserie, jeg har snart smidt det meste ud. Jeg smider ikke min Anders Sandblad ud. Smed heller ikke sko ud og Lego og sådan noget. Heller ikke min campingting. Smed heller ikke min computer. Smed heller ikke mit tøj ud. Jeg har ikke gået mit tøj igennem i gang. Så jeg har nogle flere bøger og sådan noget. Nu smider nogle flere bøger ud. Kommer Melodi Grand Prix i morgen. Vi kommer til Netto og køb noget popcorn. Køb to og sådan pakker popcorn og så tre og to ananas. Lige lave noget på engelsk.